Så jeg vil lige vise jer de der shelters der. Og når man kommer op fra det her grusspor, nede fra starten af tæt nede ved grænsen, så skal man lige til højre og køre en lille bitte smule op igennem Lysholm her. Men man skal ikke særlig langt. Så herhen på venstre hånd, der kommer en lille grusvej. Den kommer her. Ned ad den. Og så holder man til venstre her med det samme. Ned ad Gammel Åvej, tror jeg ned. Og hernede i enden af den her vej her, der ligger et gammelt hus, en gammel bolig, som samtidig er familiens sommerhus, eller deres, i hvert fald sådan et familiehyggested. Og det skal man selvfølgelig respektere, det ligger derinde til højre. Men jeg har snakket med ejeren, og også mødt dem hernede og spurgt, om man må stille og roligt trille sin motorcykel herhen over pladsen, for at komme om til de her shelters, som man snakker om. Og det måtte man gerne. Selvfølgelig under hensyntagen til andre og så videre. Men se, så holder vi her, og her ser vi jo 3 super fine shelters. Og en bålhytte. Det er jo fantastisk. Og det er til fri afbenyttelse. Så nu vil jeg lige parkere motorcyklen. Så vil jeg vise jer de toiletter, man kan bruge herhenne også. For det er der også. Og det er jo også fuldstændig fantastisk. Ja, men så holder vi her ved de her shelters. Og nu vil jeg lige vise jer det her rigtig fine sted, som den her familie har, som man er velkommen til at bruge. Udover de shelters, vi lige har set, og den bålhytte, vi lige har set, så er der nogle toiletter herovre, som man må bruge. Og det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fedt. Det er lidt cool, at man udover at der er shelters nok til flere personer, og en dejlig skov, man kan gå en tur i der, så er der også nogle bænke. Huset herinde er privat, og det vil de gerne have, man respekterer. Og jeg tænker, det er det mindste, man kan gøre, når man får lov til at benytte området her. Men jeg vil lige vise de toiletter her. Der er så fint pynt. Der skal være små hilsner. Der er 2 toiletter. Det her toilet, der skal man fylde en spand med vand for at skylle ud. Men det er jo ikke noget problem. Her står jo en ganske fin brugsanvisning på diverse sprog. Og lidt læsestof. Det er sgu da fornemt. Det andet toilet er endnu mere moderne. Her er en fin vask, sæbe, toiletpapir. Igen et toilet. Her er ikke nogen spand, her er bare træk og slip. Og rigeligt med læsestof. Der er kunst på væggene og håndklæde. Jeg synes det er et rigtig fint sted. Så hvis I har tænkt jer, at I skal ned og køre tæt hernede fra grænsen op, og vil slå det sammen med et stop, en overnatning, eller bare en pause undervejs, enten når I er færdige eller inden I starter, så er det her et rigtig fint sted.